Det her bruger jeg til at skjule alle mulige knopper og gøjningshævne. Hvad er det for nogle knopper? Det er efter jeg har bevæget mig. I min pubertet så kom jeg en meget stor identitetskrise. Jeg fik ikke de bryster, som jeg havde håbet på, og jeg synes bare, alt gik galt. Altså, også det der med, altså, at min stemme skulle ændre sig. Jeg prøvede alt i min magt til at sørge for, at min stemme ikke blev mørk. Jeg prøvede at snakke højt, jeg prøvede at gøre alt. Og mine brødre, de var så stolte. De siger, nu bliver du en rigtig mand, nu bliver du en rigtig mand. Og jo mere de sagde det til mig, jo mere depressiv blev jeg. Og jo mere gik jeg i gang med at prøve at træne min stemme, så den ikke bliver ligesom alle andres mænd. For jeg var ikke en mand. Men problemet er bare det, altså jeg tror ikke, jeg tror aldrig, jeg vil kunne have et normalt liv. Som nogen, altså nu ved jeg aldrig, at mit liv bliver normalt. Så kan jeg det meste få en brygdel af den der normalhed, hvordan det vil føle at tage i brusebadet uden at sidde og bekymre om der er et eller andet, der hænger forkert. Eller om der går ud af døren uden altså passe på, om der er en bolig her eller der. Hvis jeg tog piller, så vil min hormonelt niveau gå op og ned meget hurtigt. Men med plasterne er det meget lige og stabilt. Så det er meget nemmere at bruge plasterne i hvert fald. Jeg stræber faktisk efter bare for en form for normalhed i min tilværelse. Det er det, der gør, at det er meget vigtigt for mig at få operationen. I starten af min proces, så var jeg allerede absolut besluttet på, at jeg ville aldrig gå gennem operationen, fordi det var jeg simpelthen for bange til. Jeg havde den her tanke, at jeg ville dø, og jeg ville have det helt forfærdeligt, eller jeg ville ikke kunne få noget følelser på noget, eller jeg var rigtig bange. Og nu hvor jeg er blevet klogere og ved lidt mere om det, så synes jeg bare, fordi jeg føler mig parat til at gå ind i det. Jeg ved bare, at hvis jeg ikke gør det, så vil jeg fortryde det resten af mit liv. Og det vægter mere om, som tryk jeg bærer. Jeg kan kigge i spejlet og sige, at jeg er pænt. Det synes jeg ikke, jeg kan. Men tror du nogensinde, du kommer til det? Tror du nogensinde, du bliver tilfreds med det udseende? Min mening er, at der kommer muligvis et tidspunkt i mit liv, at jeg kan være tilfreds med, den jeg er, og hvordan jeg ser ud, og få den ro. Men altså, skønhed er jo også i betragterens øjne. Altså. Mig og Jim har været sammen i 1 år nu. Vi mødte faktisk til en fødselsdagsfest. Det er godt. Ikke som jeg har håbet på. Hvad er der vejen med den? Nej, det er ikke noget, der er vejen med den. Den har bare ikke fået den liv, som den skulle have haft. Hvad kan man gøre? Jeg forstod ikke helt hvorfor, altså at jeg var vild med ham, men stadigvæk så hurtigt svarede ham, at jeg var transseksuel. Han vidste ikke, at jeg var født dreng.
Og det kom som en meget stor overraskelse. Så for mig, altså at sige ordene, altså transseksuel, det var sådan samtidig lidt skuffende for mig. Men jeg følte mig også lidt opgivende. Jeg troede ikke på, at han ville altså noget med mig. Altså, hvorfor skulle han? Han var heteroseksuel. Du tør ikke alligevel at slå over? Hun får et følge på tværs. Nej. Jeg synes, du skal jeg gøre det? Hvor er hun henne? Jeg tror, hun gik. Nej. Luis van der Beek, tidligere franske landsholdsspiller, han siger jo, at problemet med det her hold, det er, at de aldrig har vundet noget sammen. Det er næsten også det, I sidder og siger her, at de her succeser, det er med til at afle et godt hold. Lige præcis med det spanske landshold, der har man jo lige præcis også hierarkiet i orden. Han har lyst til at have børn. Og jeg kan ikke give ham børn på samme måde. Han har selv lyst til at inseminere kvinden og få børn og et normalt menneske selvfølgelig på den måde. Og jeg følte mig fra starten af her, så at jeg frarådede ham på en eller anden måde den rettighed, han har. Hvis hun ikke fik operationen, tror du så, at de ikke ville være kærester? Så holder det ikke i længden, men fordi så er det for svært for os begge to. Kan du fortælle mig om dine følelser første gang, du sagde, at du elskede hende? Jeg er ikke så god til at snakke om følelser, så nej, det kan jeg ikke. Men har du sagt det? Ja, jeg elskede hende, ja. Det har jeg. Og hvordan var det? Ja, hvordan skal man forklare det? Ja. Meget normalt. Det er jo ikke den første, jeg har sagt det til, men det er nok første gang, jeg sådan for alvor mener det. Han er ikke sammen med mig, fordi han kan have børn. Han er sammen med mig, fordi han elsker mig, og han kan ikke forestille sig andet, end at være sammen med mig. Bare fordi han kan mig her, så behøver jeg ikke at gøre det. Er der en dato på operationen, eller er det bare en gang i december? Den 1. december. 1. december? Ja. Vi skal dernede den 27. november. Og så skal hun lige derned og snakke og falde på plads. Og så har jeg, det er det, jeg kender til i hvert fald. Det er den 1. december. Det er en god tur. Jeg kan godt nok være i en rullestol, men ikke.
Hvordan er det at holde Sankt Hans med Freja for første gang i Maribo? Det er hyggeligt. Også man har en at gøre det med. Og hvad med dig, Freja? Hvordan har du det med at være her? Det er også anden gang i hele mit liv, jeg holder Sankt Hans. Jeg synes altid, at jeg lavede alle mulige nye spændende ting, som jeg har været sammen med ham. Så jeg synes altid, at jeg det var en ny oplevelse over det. Det første, jeg har lagt mærke til, når jeg blev småforelsket i Jim, var, at det på en eller anden måde føltes rigtigt.